Miki, du er i øjeblikket i gang med at forberede et filmprojekt, som er helt unikt, både unikt og historisk. Og hvor i består det unikke og det historiske i? Det unikke i projektet er, at det er en grønlandsk filmproduktion, og det er den første spillefilm i Grønland. Så det er jo historisk og unikt på den måde. Hvorfor er det så vigtigt for dig at få sat det her projekt i gang? Jamen, det er jo enormt vigtigt for os i Grønland, at vi laver vores egen film. Der har været flere spillefilmsproduktioner i Grønland, både danske og udenlandske. Vi mener selv, det er på tide, at vi får produceret vores egen første film. Det er det jo af flere årsager. Altså, for det første er det jo enormt betydningsfuldt at se sig selv på det store lærred som et land, en selvforståelse. Og derfor er det vigtigt, at vi får lavet den her nu. Det er også noget med, at I med filmen gerne vil bidrage til at give et lidt mere nuanceret billede af Grønland, end vi normalt møder det i de danske medier, ikke? Jo, det er rigtigt. Man kan sige, en lidt klichéen omkring Grønland er jo, at det enten at det er hor, mor og ildebrand på den ene side, eller en romantisk fanger på isen på den anden side. Og vi mener jo selv, at der er en masse inden der midt imellem, og derfor bliver vores film en hverdagsfilm, en kærlighedshistorie om det almindelige liv i Nuuk. Så vi håber, at den her film kan være med til at give det her mere nuancerede billede af Grønland, fordi vi går jo også, vi køber jo også ind og skal hente børnene fra vuggestuen, og bilen nogle gange ikke vil starte, og vi tager bussen i stedet for, og sådan nogle ting. Så jeg håber meget, at specielt i Danmark, at man kan få et mere nuanceret billede af Grønland. Nu er det at lave spillefilm, det er jo en dyr fornøjelse, og du er selvfølgelig her i Cannes for at rejse penge til projektet. Hvordan går den proces? Jamen, det går godt. Som du selv siger, så er det jo et unikt projekt, og med unikke projekter, der går det nogle gange en lille smule nemmere, end hvis man står sammen med en masse andre, der har det samme. Så på den måde, så er der mange, der er mange bejlere. Så det går godt, men altså, det handler jo også om at få lukket nogle aftaler, og det er så det, udfordringen ligger lige nu, det er at finde ud af, hvem er dem, som gerne vil lege med, der er de bedste, dem, der kan, er de bedste for projektet, og så få lukket en aftale med dem. Og hvornår går I gang med at optage, og hvornår kan vi regne med at se filmen i biograferne? Vi går i gang med at indspille nu her til sommer, i midten af juli, i Nuuk, i Grønland, og vi indspiller så i 6 uger, og så regner vi med en premiere omkring nogenlunde samme tid næste år. Og vi kan selvfølgelig også regne med, at vi får den at se i biograferne i Danmark, ikke sandt? Helt sikkert, selvfølgelig. Vi regner med, at filmen har et potentiale internationalt, så det er også en af grundene til, at jeg er her.